Romantikken var en periode, der varede fra 1800 til 1914. Det, der kendetegnede romantikken, var naturen, de store følelser, fantasien, musikken, kærligheden, længsel, det drømmende, det majestætiske. Det var meget personpræget, og derved begyndte den nye individualisme at bane sig vejen. Romantikken var der også en periode, der indeholdte krise. I 1813 gik Danmark konkurs, da der blev indført pengereformer. Og det gjorde så, at pengesedlerne fik mindre værdi end sølv. Dette førte både til landbrugskrise, og sammen tabte Danmark Norge til Sverige i 1814. Hen mod slutningen af romantikken blev enevælden afskaffet, sammen blev Danmark demokratisk. I 1849 blev enevælden erstattet af det konstitutionelle monarki. Det vil sige, at kongen afgav sin magt. Grundloven blev det nye fundament for demokratiet. Det hele startede i år 1848, hvor Frederik den 6. gav magten til et martsministerium. Dette martsministerium var en ny regering, som dog stadig var under kongen. Alt dette skete, da Slesvig-Holsten ville løsrive sig for at høre under det tyske forbund. Frederik den 6. gav magten fra sig til martsministeriet, inden borgerne ville gøre oprør. Martsministeriet udpegede derefter en grundlovgivende forsamling, hvilket førte til indførelsen af junigrundloven i 1849. Denne junigrundlov var en start på grundloven, som vi kender i dag. Under enevælden var den lovgivende, udøvende og dømmende magt samlet under én, mens de under indførelsen af demokratiet blev fordelt på 3, altså magtens tredeling, som vi kender i dag. Frederik den 6. var konge af Danmark fra 1808 til 1839 og af Norge fra 1808 til 1814. Derudover var han prinsregent af Danmark og Norge fra 1784 til 1808. Frederik den 6. var blandt andet kendt som selvstændig, seriøst og beslutsom, hvilket set på portrættet malet af Eckersberg, som blev malet i 1825 på Frederiksborg Slot. I billedet tydeliggøres Frederik den 6. hæderlighed, da han har uniform på. Denne uniform er malet i meget klare og tydelige farver, som lægges meget vægt på. Før i tiden blev kongerne nemlig portrætteret i deres fineste tøj. Hans knugende hånd i bordet viser, at han er beslutsom, bestemt og handlekraft. Sværdet symboliserer, at han er i stand til at beskytte sig selv og at han har magt. Hatten på stolen viser hans status i samfundet. Alt dette kommer til udtryk ved hjælp af klare primære farver. Hans Christian Andersen blev født den 2. april i 1805 i Odense og døde den 4. august 1875 i København. Han var en dansk digter og forfatter, som stadig i dag er verdensberømt for sine eventyr. Blandt andet Den grimme ælling og Den lille pige med svovlstikkerne. På 40 år formåede han at skrive 156 eventyr, som i dag er oversat til mere end 160 sprog. I dag har jeg fået besøg af en litteraturprofessor ved navn Jens Jørgensen, som har forsket i H.C. Andersen siden 1975. Hr. Jørgensen, hvordan var H.C. Andersens barndom? Ja, man kan jo roligt sige, at H.C. Andersen havde en svær og hård barndom. I en alder af blot 11 år døde hans far, stakkels far, fra ham. Og som 14 år måtte lille Hans Andersen ud og klare sig selv i København, hvor han flyttede til.
Men man kan til gengæld også sige, at det var her i København på Det Kongelige Teater, at han fik sit genbrud i 1827, faktisk den 25. september, helt præcist 1827, hvor hans første sådan rigtige digt udkom, Det døende barn. Han modtog også en fin pris for dette digt. Men hvilket af hans værker er så dit yndlings? Ja, det er et godt spørgsmål. Der er mange af hans værker, som går lige ind i hjertet på mig. Men det er dog specielt et, jeg holder meget af. Danmark, mit fædreland. Det er et rigtig, rigtig smukt digt. Og flot lyrik. Han hylder fædrelandet på en ganske speciel måde. Og samtidig så formår han at stille retoriske spørgsmål i sin lyrik. For eksempel strofe 3, vers 3, hvor han siger, hvor står fuldmånen over kløverengen, så dejligt som i bøgens fædreland. Og med bøgens fædreland mener han selvfølgelig Danmark, som er fuld af bøgetræer. Jeg må sige, dette digt, det minder meget om et andet smukt digt, der er blevet fundet ved en arkæologisk udgravning, der H.C. Andersen skrev. Et digt, der siges og menes at være et, der blev skrevet lige før hans død. Og hvad handler dette digt om? Pudsigt nok, så har jeg faktisk medbragt det i dag, hvis jeg må læse det højt. Ja, lad os høre. Det skal være en fornøjelse fra min side. Mange stunder har jeg her i landet nyt. Bøgen ved min side, det står smukt. De skinnende hove, højlydt, traver over den skønne bugt, og blomsten bærer smukt sine blade. Vers 2. Livet har jeg meget kært, min moder i mine tanker stolt. Hun om livet har mig lært, samt mit skrøbelige hjerte holdt. Og blomsten så frisk står. Vers 3. Fantasien ved min side stod. Lyste op, gjorde den på livets vej. Drømmene trodsede mit mod. Trods fornuften sagde nej. Stadig står blomsten så smukt. Lige et øjeblik. Jeg må undskylde. Vers 4. Danmark er mit fædreland, hvor jeg hele livet har tilbragt. Over bakkerne ses den friske strand. Svanen står der stolt med pragt, og blomsten mangler vand. Sidste vers, vers 5. Væk er du, den lysende sol. Mørket ligger som en dyne over land. Jeg sidder nu her alene i min stol. Lyden ved mine ører er det brusende vand. Og blomsten taber sit sidste lad. Det var et smukt digt. Tak for interviewet, hr. Jørgensen. Ja. Man kan jo roligt sige, ud fra dette digt, og for alle andres, H.C. Andersens værker. Husk børn. At rejse er at leve.